i Vestas for nogle af de penge, de havde i deres områdekasse. Det var da smart. Og det viste sig at give godt overskud på 14% om året i begyndelsen. Ja. Så fik de også råd til at købe biobrændselsfyr til deres gamle centralvarmeanlæg, hvor de så skibede alle oliefyrene ud med nogen med biobrændsel. Ja. Og nu har de fået en nabovarme, de 6 store huse, hvor de fyrer med biobrændsel. Ja. De har sat solfanger op på husene, ja, som jo smart kan sluttes til biobrændselsfyr og kombinere på den måde, og så fylder de sådan nogle små brændselspiller på deres biobrændselsfyr. Ja. Og det er jo både meget billigere end olien og meget bedre for miljøet, så ja, det var en rigtig god idé, de fik der. Det var en måde at alligevel få glæde af vindkraften, ikke? Ja, og nu får vi så flere og flere biobrændselsfyr op i alle vores offentlige institutioner. Ja. Vi skal lave en stor renovering af loppebygningen, hvor vi har både Spiseloppen, den fine restaurant, som engang ja, har fået 4 kokkeuger i Politikken, og Musikstedet Loppen, som jo indtil vi ikke har åbnet, var et af Københavns største spillesteder ja, med levende musik. Ja. Og så er der jo meget vigtigt sted at have spillet. Ja, ja, og så er der Rundvisergruppen der og en veteranbilklub. Og så er der galopperiet. Ja, ja, med alle kunstudstillingerne. Ja. Og det hedder jo Stadens Museum for Kunst. Ja, og alle de her virksomheder, dem ja, vil vi så, lave fælles biobrændselsvarme med. Ja. Og også kombinere det med en renovation af taget, hvor vi så sætter solfanger op. Mm. Så vi prøver at gøre så meget i det, som overhovedet ja, muligt. Og jeg har også så har vi jo skraldsortering. Ja, ja. Ja. Og der har vi 15 forskellige kategorier affald. Og for ja, cirka 16 år siden, der vandt vi jo anden præmie i en stor konkurrence, som Kommunernes Landsforening udskrev, ja, om den bedste skraldsorteringsordning i Danmark. Ja. Så der er rigtig mange kommuner, der har taget model efter os. I vandt hen over Albertslund, hvor de ellers også er meget ihærdige. Ja. Og så er der jo den forskel fra vores genbrugsplads og så kommunens, at på vores der må man gerne hente alt, hvad man har lyst til. Det har jeg aldrig forstået, at man ikke måtte på det andet. Nej, det er jo så fjollet, ikke? Ja, fordi det er jo, så skal det jo ikke engang, altså der skal du ikke engang så nedbrydes eller noget som helst, fordi man kan jo bruge men det altså, igen. Men altså, jeg tror, det er, fordi det bliver for svært at holde opsyn med, simpelthen. Ja. Jeg ved det ikke. Det er nok så. Men hos os, der har vi så en genbrugsstation med 10 forskellige kategorier af affald. Gamle møbler, gamle cykler, køleskabe, gaskomfur, fjernsyn, computer osv., som folk de ligger der, og alle sig er velkommen til at komme og hente. Der er også haveaffald og byggeaffald. Den befinder sig lige nærmest, når man kommer ind i vores hovedindgang. Ja, dernede ved Carl Madsens plads og skateboardrampen dernede. Og så ude ved husen, der har vi 5 forskellige slags skraldespande. Ja. Der er en til papir, der er en til pap, der er en til flasker og glas, ja, og så er der en til køkkenaffaldet, som vi lægger i, som vi komposterer ude ved husene, altså tæt på husene laver vi komposten. Ja. Og så det er ikke sådan en fælles kompost, det er individuel kompost ude ved de enkelte huse. Ja. Og det er fordi, vi har haft en fælles kompost, men den var meget svær at fungere til at fungere. Så derfor har vi fundet ud af, at det er bedre ude ved de enkelte huse. Ja. Og så har vi jo alle dem til plastik, og dem skal vi betale R98 en masse penge for at køre ud på Amager Forbrænding. Ja. Så det bliver selv ud med den? Nej, vi må kun køre det til, Christianias grænse, og så kommer R98 med deres biler og tager det ud over på det almindelige kommunalveje. Ja. Og så I gør mere end de fleste ejendomme og karrierer i København? Ja, og vi kunne godt blive bedre til at sortere, og det vil vi også gerne, men vi gør da en hel masse. Ja. Og så lægger vi metal og så videre, det lægger vi bare ved siden af. Mm. Når vi en gang imellem har hovedoprydning derhjemme, jamen så kører vi alle møblerne ned på genbrugspladsen osv. Ja. Vi har også en lille station med tøj, hvor man lægger sit tøj, når man ikke vil have det længere. Det er den der lige over for indkøberne. Ja, og der kan alle komme så og hente gratis tøj. Ja. Så det er jo også en rigtig god idé. Det er virkelig en måde at få fortsat brug ud af tingene. Da jeg havde små børn, der brugte jeg den der tøjpladsen meget, fordi de vokser hele tiden fra deres tøj og trænger til noget større, og så er det jo rart at kunne finde lidt dernede. Det er fuldstændig åndssvagt, hvis jeg ja, kan jo slet ikke følge med, når børn vokser par år. Så det er en god ting. Når de kommer op i teenagealderen, hvor de skal have noget mærketøj, så går det ikke længere.
desværre. Men nu er der jo heldigvis også bevægelse blandt de unge mennesker, ja, at det er mere og mere hip at gå i noget, som man selv har sat sammen. Ikke? Ja, der er også unge mennesker, der klunser i Irmas. Ja, ja. Og vi har også fået noget, vi kalder skraldemad. Ja, og det er nogle unge mennesker, som kom over fra Jylland. Vi er jo helt afhængige af alle de mange unge mennesker, som ikke bor på Christiania, men kommer her og laver en rigtig dejlig indsats. Ja. Og hvad hedder det? De kom så og fandt på, at når forretningerne lukkede om aftenen, så kunne man jo tage ud til bageren og grønthandleren osv. og spørge, om der var noget, de ikke havde fået solgt i løbet af dagen, som de ellers havde tænkt sig at kassere. Ja. Og så får de alt det, der er overskrevet datomærkning osv., og så laver de hver torsdag en herlig vegetarret oppe i loppebygningen, som kun koster 20 kroner. Okay, jamen der har jeg været at spise, men jeg var ikke klar over, at det var noget, de samlede ind på den måde. Jo, jo, det gør de. Og laver det simpelthen af mad, de får gratis eller meget, meget billigt. Ja. Det var også, for et par sommersiden var der også nogen, der besatte Refshalvej. Kan ja, du se? Det kan jeg huske, og der var de nemlig også ude og klunse mad rundt. Ja. Så der er mange unge mennesker med rigtig gode idéer. Derovre på broen, som vi har derovre i baggrunden, der var der jo også dengang, at vandet var forurenet på grund af en kloakledning, som kommunen har ført under vandet. Ja. Den var jo fået læk, og så var vandet meget forurenet en periode. Og så var der jo også den her sommer, hvor der var alle bløjalgerne og så videre. Og døde ender, som folk måtte fiske. Så fandt de simpelthen på at bare sætte en lille bitte solfanger på tør størrelse med en tv-skærm op i en af vores lygtepæle. Ja. Og så stod den og trak en pumpe, som kørte ned i vandet og iltede vandet. Og iltede vandet, ja, simpelthen. Okay. Men det er jo mange gange de der lige praktiske på stedet løsninger, som i virkeligheden ordner tingene, i stedet for at det skal gå igennem embedsværket og alt det der, før der sker noget. Ikke? Og der synes jeg også, at jeg har jagtet noget meget interessant i forbindelse med Christiania. Ja. Vi kæmper jo i øjeblikket for brugsretten til området. Ja. Vi vil ikke have individuel privat ejendomsret til husene, for så er vi jo bange for, at nu inden boligboblen bristede især, at husene jo hver gang bliver købt eller solgt, stiger i pris. Mm. Og så er der ikke nogen af os, der har råd til at være her til sidst. Og der oplevede jeg faktisk noget lignende i Thailand, da jeg var deroppe i Nordthailand hos Karen-folket. For i Thailand, der er der måske næsten en 2/3 af alt den jord, som findes i Thailand, den er ikke registreret som privat ejet. Det er stats ejendom. Ja. Og der har man jo haft den her teori, som man kaldte tragedy of the commons. Ja. At man troede, at når et område det var offentligt tilgængeligt, jamen så var der også frit slag for enhver, som ønskede at udnytte det til egen fordel og blæse på alle andre. Ja. Men det viser sig, at sådan er det slet ikke. Nej. Alle steder i i den tredje verden, der findes der jo regler for, hvordan man omgås naturen og undgår at udnytte den, overudnytte den, og hvordan man giver lige så meget tilbage, som man får ud af naturen. Og der har man strenge regler for, hvor meget træ man må fælde, hvor mange svampe og urter man må hente ind i skoven, hvor meget man må jage og alle de her ting, altså, som er vigtige. Nu snakker vi om Thailand også, i Thailand, som er vigtige for bæredygtigheden. Ja. Og her siger de jo så, jamen vi vil have en brugsret til jorden i stedet for privat ejendomsret. Ja. Det går ikke, at man ikke har nogen ret til jorden. Ja. Altså at man ikke ved, om man bliver trængt ud i overmorgen. Nej, altså hvem vil give plante ris, hvis ikke man også selv kunne få lov at løse det? Ikke? Og sådan er det også her på Christiania. Det har jo vist sig, de gange, hvor vi har været truet, jamen så falder vores indbetalinger til fællesskabet, og folk de arbejder ikke mere så meget på at forbedre husene. Ja. De trækker sig tilbage ind i sig selv. Ja. Men derimod, når vi har en brugsret til jorden, når vi får ret til at blive repræsenteret gennem vores egne organer og køre vores lokale demokrati og de regler, som vi finder fornuftige, så er der gejst. Så er der gejst, og så er der langt større mulighed for at lave langsigtede forbedringer, miljøforbedringer osv.